nu er I alle sammen klædt på til den her tur i rummet, og hvor mange her er rigtig godt tilfreds med jeres hold? Okay. Det der er jeres mission, det er, samtlige hold er nu fast besluttet på at drage op på den her planet, Euphoria, og udvinde så meget euforium, og tage det sikkert tilbage til planeten Jorden igen. Sådan. Som I kan se nu, så er holdene godt i gang med planlægningen og ved at lægge en god strategi. Det bliver spændende at se, om det også er en vinderstrategi. Ja. Alle vender tilbage til eget rum. Sådan. Nu er vi hele vejen igennem planlægningsfasen, og holdene er klar til pre-flight testing, hvor vi tester, om de er mentalt og fysisk klar til at drage ud på den her mission her. Værsgo, klar! Så er vi i eksekveringsfasen, og alle er i fuld gang med at få deres strategi ud i sådan. Vi havde ubenet i morgen. Var det ikke sådan? Som minimum. Det var en mega fed dag, en mega fed oplevelse. I skal prøve det. Og der er ingen tvivl om, at man kører bare videre på den der eufori. Man bliver ved, det kører bare hele tiden. Super fedt. Jamen det har simpelthen været en fantastisk dag. Langt bedre, end jeg havde regnet med. Efter 5 minutter var jeg klar på, det her, det skal vi bare. Men det har virkelig overstrukket alle forventninger, det må jeg sige. Super, fantastisk.